Da vi var på Bislev Mejeri, var vi inde i 2 forskellige laboratorier. Det laboratorium, jeg har fokus på, det er laboratoriet, hvor de tester for bakterier i osten. Her tester de f.eks. osten for både listeria og så for E. coli. Listeriaprøverne, dem dyrker de ikke selv, dem sender de videre, og så får de svar på dem efter 4 dage. Så her bliver osten jo så altså holdt tilbage, og så kan den sendes afsted, når de ved det. Men den her listeriaprøve, den foretager de ikke så tit, og eftersom at listerian den ikke kommer ned i selve der hvor rørene, i rørene hvor osten den er, men kun i selve maskinen, så er det bare maskinen, der skal renses derefter, så på den måde, så skader det ikke osten på samme måde. Når de så for eksempel tester for E. coli, så tager de en prøve af osten og tager den med ind på laboratoriet, og så tager de en 1 ml prøve og putter herpå, og så spreder den lidt ud, og så her på den her inderside af det her stykke papir, som sidder fast hertil, det lægger de henover, og så klister det simpelthen fast. Den her metode, den her form for plade, kan man bruge i stedet for en petriskål. Herefter sætter du så den her form for plade ind i et varmeskab, og så dyrkes bakterien natten over. Når man så tager pladen ud, så hvis der så er bakterier i, hvilket der nærmest sådan altid vil være, de skal bare holde sig under et vis niveau, så er der forskellige kolonier. Der kan være mange, og der kan være knap så mange. I stedet for at bruge et tællekammer eller sådan noget i den stil, så kan man bruge den her forholdsvis nye maskine, som hedder en Biolog Microstation Reader. Den her Biolog Microstation Reader, den ligner lidt en form for scanner. Her putter du så også den her plade ind i, og så scanner den kolonierne derpå, og så kan du på computeren se, hvor mange kolonier der er på den her agerplade, hvilket er rigtig, rigtig smart. På den her måde sparer du en masse tid, og kan du hurtigt konkludere, hvor mange bakterier der er i den her prøve på osten.